Hej. Jeg er lige ankommet her på nudist-campen, og ja, jeg har lige taget tøjet af, men altså, jeg føler mig helt hjemme nu, det føles virkelig godt. Altså, men jeg ved ikke helt, hvordan det sådan er, man skal opføre sig som nudist, så jeg har lige fundet sådan en anden her. Hej. Hej. Hører du til? Du er nøgen. Hører du til her? Ja, mit navn er Bente Bænkebums. Hvad hedder du? Nej. Jeg skal ikke køre med. Jeg hedder Karl Aspen. Hey, så er du sgu da min mors fars fætter. Nice. Nice. Nå. Nå. Jeg kan godt at se endnu en nudist her i området. Det, jamen, altså, det er sgu sjældent herude, ja, jeg må sige. Jeg er lidt nybegynder, men altså. Jeg vil gerne have, at du sådan skal fortælle mig lidt om, hvordan det sådan er at være nudist. Nå, ja, jeg vil lige være skrivende protestsang mod massemord af bænkebider i Australien. Så. Okay. Jamen altså, vi ved jo godt alle sammen, at nudister, de går ind, eller de står, de har et budskab med det, de gør. Og her, der er det så, at bænkebider, de skal ikke dræbes i massemord, men i mindre skal de have et fået kaffe? Antal af gangen. Ja tak. Jeg tror, den var tom. Nå, ja. Der er ikke så meget i, men ja. Okay. Nå, men hvordan er det så at være nudist? Det er noget af det mest hårde, men samtidig også noget af det mest belønnende, du overhovedet kan gøre altså med dit liv. Det er virkelig, når du først... Ikke nu. Chokolademælk. Nå, men når du først er kommet i gang, så, altså, så kan du ikke gå tilbage. Det er ligesom at date nære, det... Once you go black, you never go back. Du skal lige forstå, hvad du siger. Once you go nude, you'll never eat fruit. Eller, ja. Nå, ja, men ja, det går, ja, jo. Det er i hvert fald godt. Ja. Og den største udfordring, det er sikkerhedsvagterne i Føtex. Nej, det kan jeg jo forestille mig. Altså især her i området, altså, det er en del af deres uddannelse, det er at håndtere typer som mig. Men jeg er altid et trin foran dem. Så de er sådan her om bagved nu? Ej, jeg har skubbet dem ud igen. Men okay, eksempel. Jeg går rundt inde i Føtex, og jeg skal have mig... Nå, ja. Ja, jeg er meget klog. Ja. Jeg går rundt inde i Føtex, jeg skal have mig et glas marineret sild på dåse. Og så siger jeg, fuck, nu kommer Johnny Boy. Så de, og det er sådan vagt? Ja. Ja, okay. Han hedder Johnny Boy. For det meste. Ja. Og der vil de fleste nok bare smide alt, hvad de har, og så bare begynde at løbe. Men det bedste råd, jeg kan give dig, det er at se Hjemme Alene 1, 2 og 3 i 3D. Der får du virkelig gode fifs og tricks. Mm-hmm. Jeg plejer at skynde mig at få fat i en masse helvedes masse bacille, og så bare sprøjte det ud over gulvet og i ansigtet på ham. Så tager jeg noget saltsyre, og så svitser hans ansigt af. Men ja, altså, selvom man skulle tro, at de sådan gør det for at protestere og sådan noget, så lyder det til, at de sådan er meget fredelige her. Meget. Ja. Altså, det handler jo egentlig bare om at være sig selv, og ikke at være glad for den krop, man har. Ikke? Altså, det her, det er all natural, homegrown, ikke? Ja. Det kan man ikke erstatte. Og altså med de her skønhedsidealer, vi har i vores samfund, det kan virkelig være udfordrende. Altså kvinder som mig, jeg må ikke gå rundt med overskæg, og nej, jeg skal tage tøj på alt muligt pis. Altså, ja. Det er virkelig fucked up, at vores land tillader sådan noget. Hvad er det der? Hvad? Nej. Det der. Er du ikke sådan rigtig? Du skal slukke kameraet nu! Du skal fucking slukke det lort! Fucking snyder! Det er til min næste fødselsdag! Nej!